Nu skal I bare se, hvilke fantastiske rejser dyr kan foretage. Hej Freddy, er du ude at globetrotte lidt? Hvad? Ja, det er du ikke alene om. Over hele kloden er dyr på farten, både dag og nat. Det er i hvert fald hårdt arbejde. Jeg er tørstig og træt i benene. Sol, sand og vand og lavflyvende papegøjer. Dyr tager ikke på rejse for at slippe væk fra trædemøllen. De rejser for at finde føde og vand. Eller for at få unger. Freddy, er der noget i vejen? Det tror jeg ikke. Godt. Forsigtig, Freddy. Forsigtig? Jeg vil leve livet. Sejle på de 7 have og have et firben i hver havn. Firben vil faktisk gerne have gang i den. Det er ikke alle dyr, der fører et driverliv som dig. Mange dyr er simpelthen nødt til at rejse. Ja, ham der rejser i hvert fald ikke ret hurtigt. Hun, Freddy. Det er en hundhavskildpadde. Hannerne kommer aldrig på land. Hun har lige lagt sin æg på stranden. Så hun kun rejst 4 meter. Hun har først svømmet tusinder af kilometer. Havskildpadder lægger deres æg på den strand, hvor de selv blev født, selvom de så skal svømme i ugevis. Hvorfor det? Det ved man ikke rigtigt. Men mens nogle dyr rejser i vand, så er der mange andre, der rejser langt for at finde vand. Alle dyr har brug for vand for at overleve. Hej to, hvad med brudt sugerør? Ja, sådan der. Elefanter drikker mere end 80 liter vand om dagen. Men nogle dyr kan ikke komme ned til vandet, så de må vente på, at vandet kommer til dem. Den her sandhøne har unger i reden, og de har brug for vand. Men der kan være 75 kilometer til noget vand. Derfor tager hannen en dukkert og flyver sig hjem med fjerene fulde af vanddråber. På hver tur bærer han cirka en kop fuld vand. Så ungerne i ørkenen får det vand, de har brug for ved at drikke af deres fars brystfjer. Ørkenhøns er nogle af de eneste fugle i verden, der gør sådan. De får altså vand lige ud af sandhanen. Men når vandet slipper op, begiver nogle dyr sig ud på en endnu længere tur. Her er nogle gnuer på jagt efter føde og vand. De går hele tiden derhen, hvor regntiden er. Hvordan ved de, hvor de skal hen? Gnuerne behøver ikke at se regnen. De kan lugte den på lang, lang afstand. Det er sandelig godt, jeg ikke bor der. Hvad søren skal der til med? Jens, hvad tror du dyr tager med, når de rejser? De tager ikke bagage med, Freddy. Nå ja, men jeg må være forberedt på alt. Hvem ved, hvad jeg løber ind i undervejs? Nå ja, du kunne jo løbe ind i din drømmemåge. Meget morsomt. Jeg er på vej til en drømmeø, hvor jeg vil drikke kold kokosmælk hele dagen og ikke have en eneste bekymring. Jorden kalder, Freddy. Vågn lige op. Det kan være farligt at rejse. Nogle steder er der farlige rovdyr. Andre steder er der... Dræberkaniner. Tror du? Ej, men jeg ved, at nogle dyrerejser er et spørgsmål om liv og død. Her har vi igen de vandrende gnuer. Hov, den der kender jeg. Det er en gepard. Så må gnuerne hellere passe på. Alle de steder gnuerne kommer, er der dyr, der gerne vil æde dem. Her er det geparden, verdens hurtigste sprinter. Den kan løbe 100 km i timen.
Uha! Hvordan kan de så slippe fra den? Det er sikrere at være i en flok, og gnuerne går jo videre til andre områder med vand. Men nogle dyr behøver ikke at rejse. De venter på, at deres mad rejser hen til dem. Til bathulen! Hvorfor er der nogen, der ikke kan lide flagermus? Det ved jeg ikke, men her er i hvert fald en, der godt kan lide dem. En slange? En kvælerslange, endda en sulten en. I den her hule i Australien bor der over 500.000 flagermus, som hver nat flyver ud for at finde mad. Hvis slangen sidder stille, tror flagermusene bare, at den er en gren. Lige indtil det er for sent. Du er ved at lære det, Freddy. Det var den sidste rejse for den flagermus. Kvælerslangen kan sluge den helt. Hver gang flagermusene flyver ind eller ud af hulen, risikerer de at miste livet. Der er mange andre dyr, der tager på farlige rejser efter mad. Den der lille mus tager vist ingen chancer. Den kan højst få prikket hul på fødderne. Ja, det er en dygtig mus. Den løber mellem kaktuspiggene, som beskytter den, når den leder efter mad. Beskytter den mod hvem? Mod klapperslangen. Hvordan kan han se sådan en lille fyr? Jeg troede, slanger ser dårligt. Det er sandt nok, hans syn er ikke ret godt. Men den har nogle varmefølsomme organer i hovedet, så den kan sanse, hvor musen er. Det, der holder musen i sikkerhed på dens tur efter føde, er kaktuspiggene. Slangen har ikke lyst til at komme dem for nær. Det er ret snedigt af musen, hva'? Ja, slangen ved, at den skal holde sig væk, når musen løber mellem piggene. Hej Freddy. Hvor skal du hen? Hvor jeg har lyst til. Ved du, hvor du er? Ja, det må jeg ikke sige. Faktisk, så er jeg ikke sikker. Jo, altså... så jeg tror faktisk, at jeg er faret vild. Jeg aner ikke, hvor jeg er. Men min instinkt siger mig, at det er frokosttid. Hvis du er i tvivl, så spis. Det er slemt nok at være faret vild. Man skulle helst ikke også være sulten. Og hvad vil han? Hey dig, Freddy. Jeg er smuttet. Godt instinkt, Freddy. Men den sydamerikanske kaiman jager nu også større vildt end dig. Hvor stort? Som gnuerne? Ja, og de er stadig på jagt efter mad og vand. Og den sultne krokodille venter på dem. Den kan nemlig godt lide gnuer. Det var da et uheldigt sammentræf. Gnuerne er tørstige efter deres lange rejse. Og krokodillen venter bare på dyr, der kommer ned for at drikke. Så den lægger sig på lur. Pas på! Hov, se! De løber væk. Det var godt, jeg advarede dem. Ja, men krokodillen har nu ikke helt opgivet. Gnuerne er nødt til at drikke. De skal også over til det friske græs, som vokser på den anden side af floden. Har gnuerne kanoer? Det ser ikke sådan ud. Den fik den ikke. Næh, men de sidste er ikke kommet over floden endnu. Deres farlige færd er ikke slut endnu. Der er andre dyr, som har lettere ved at finde føde. Elefanten her i Sydøstasien skal i hvert fald ikke gå ret langt. Er så den indbygget sugerør? Gibbernaben synes sikkert, at elefanten er heldig. Hvorfor det? Fordi næsten alt, hvad der går i junglen, er mad for en elefant.
Og en slags væg-til-væg salatbar. Hvad spiser gibbernaber? Hovedsageligt frugter fra træerne. Og når de har udryddet al frugten fra et område, så går de videre til nye dele af skoven. Øj! Det kunne han optræde i cirkus med. Deres arme er dobbelt så lange som deres krop, og deres hænder er gode til at gribe fat i grenene, når de springer. De gennemkrydser kæmpe områder af junglen på deres jagt efter føde. Så må jeg godt lege i ribberne, og frikvarteret holder aldrig op. Gibbernaben er nok den største akrobat blandt dyrene. Og de nøjes ikke med at svinge, de synger også. Det er deres måde at kommunikere på. Svingende sanger. Fantastisk. Her i Amazonlandet finder man mange rejsende dyr. På floddamper måske? Den er god med dig. Amazonfloden er den største flod i verden. Her lever flere forskellige slags fisk end i nogen anden flod. De her fisk, som kaldes arowana, kalder folk her for vandaber. Deres rejse efter mad er meget kort. Hvorfor kalder de dem for aber? Det får du at se. De har jo hverken arme eller ben. Se nu bare efter, Freddy. Hjælp! Flyvefisk! Nej, springende fisk. Men den fik ikke edderkoppen. Ikke endnu, nej. Nu skal du se, hvad der sker i langsom gengivelse. Arowana-fisken bøjer kroppen og springer pludselig op af vandet som en fjeder for at snuppe sit bytte. Den troede nok, det var sikkert at sidde på et blad. Pingviner er berømte for deres lange rejser. Og så går de alle sammen i smoking. Det må være nogle fine fyre, hva'? Nej, det er ikke bare fyre, det er også tøser. Det er Magellan-pingviner, som skal ud på en lang og anstrengende rejse for at hente mad til deres unger. Nå, hvor er han nuttet. Og temmelig sulten. Det ser ud som om den voksne gybler noget op. Du mener gylper op, Freddy. Hvad for noget? Den voksne har slugt en masse 10-armede blæksprutter i havet, og nu gylper den blæksprutterne op af sin mave og ind i munden på ungerne, så de kan æde. Velbekomme, siger jeg bare. Og så skal den ud efter mere mad. Ud i havet? Nemlig, og så op til ungerne igen, og så tilbage til havet. Magellan-pingviner svømmer over 2.300 km hvert år for at komme tilbage til de der strande på Sydamerikas sydspids. Det hav ser ret koldt ud. Vandet er ca. 12 grader Celsius, godt 5 grader koldere end pingvinernes kropstemperatur. Ja, stakkels dem, der er vandskræk. Værsgo, så er bordet dækket. Bare til for jer retterne. Freddy, det er tid for dit magasin. Freddy, hører du? Du er da klar, ikke? Nu? Ja, Freddy. Vi vil gerne høre dig fortælle om dynspringerne. Ja, jeg skal snakke om dynspringerne, om hvorfor de springer, og hvor er mine notater? Her, dynspringerne. Det er fisk, der lever i mangrovesumpe langs tropiske kyster af Stillehavet og det Indiske Ocean. De er cirka halvdelen af en hotdogs størrelse og kan springe rundt som springbønner. De leder nemlig efter deres både. Dynspringerne er søens folk. Kun lykkelige, når de er ombord. Men der er et lille problem. Deres skib er lavet af dyn. Dyn?
Når man blander dyndet og vand, opløses dyndet hurtigere end hurtigt. Det ene øjeblik sejler vores venner på det blå ocean, og det næste øjeblik er dynskibet bare forsvundet. Desværre har dynspringerne ikke nogen stor hjerne. De springer tilbage til kysten og begynder forfra igen og igen. Man skulle tro, de hellere ville have træbåde, der kan flyde. Det gør dyn ikke. Men nej, de er som fisk på land. Måske lærer de engang at sejle på noget, der flyder. Men indtil da er det faktisk sådan. Og det var det. Tror du virkelig, at nogen vil tro på det? Ja. Ja. Her kommer den rigtige forklaring. Selvom de er fisk, kan dynspringere trække vejret både i luft og i vand. De bruger deres gælder til at trække vejret under vandet, men på land må de bringe vand med sig i deres gælder. Er du sikker? Det er lidt ligesom dykning, bare lige omvendt. Hvis de finder vand nok til at fylde gælderne op, kan de blive på land i flere dage og lede efter mad. Men hvordan kommer de så rundt? De bruger deres brystfinner på hver side af kroppen til at trække sig fremad. Lidt ligesom ben. Det er meget få fisk, der kan jage både i vand og på land. Så de er virkelig fisk på landjorden. Mærkeligt. Pas på, Freddy. Den kaiman er stadig på jagt. Wow, det var da en nem måde at komme rundt på. Skulle man? Nogle dyr rejser virkelig langt. For eksempel trækfugle. Vil du prøve, Freddy? Ja! Men det er store afstande. Er du sikker på, at du vil? Mon ikke. Op, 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 op i det blå. De fleste dyr har det ikke så nemt som dig, Freddy. Gnuerne er stadig på vandring. Hjorten kan være op til 40 km lang og rumme over 1 million dyr. De standser ikke engang for at føde deres unger. Og ja, Gnuunger kommer nærmest løbende til verden, for der er så mange rovdyr i nærheden, at det er for farligt at blive stående. Når den lille gnu er 1 år, har den rejst over 6.000 kilometer. milde moster. Sikken tur, hva'? Her er en kalv, der kun er et par timer gammel. Hovsa, Hun må følge med hjorten lige så snart hun er født. se, hun kan allerede løbe. Kalven holder sig tæt ved sin mor. Det er hun nødt til, for der er altid endnu en flod at krydse på den uendelige rejse efter føde. Mens nogle dyr krydser floder på deres vandring, er der andre, der krydser hele oceaner hvert år. De her pukkelhvaler svømmer adskillige 1000 kilometer hvert år, mens de leder efter lunt vand om vinteren og koldere vand om sommeren. Også andre store hvaler foretager lange rejser. Pukkelhvaler rejser i grupper på op til 20 hvaler. De kommunikerer ved at synge til hinanden, og hver af dem har sin egen private sang, så de andre kan genkende den på lang afstand. Hvad nu, Freddy? Jeg vil bare se, om nogle af hvalerne kan genkende mig. Nå, pukkelhvalerne er nødt til at spise godt, for efter den lange rejse om vinteren, tager de overhovedet ikke føde til sig i cirka et halvt år. Gør de ikke? Ikke en bid. Det er da en skrækkelig tanke. De bliver indtil deres unger er store nok til at rejse tilbage til Antarktis, hvor der er masser af fisk. Ved du, at en voksen pukkelhval vejer det samme som 40 biler og har de længste luffer af alle hvaler? Næh, hvor skulle jeg vide det fra? Men de må passe fint til en lang svømmetur. Ligesom lange vinger hjælper den her albatros til at flyve over 1600 km på en uge. De har det længste vingefang af alle fugle i verden. Og de er konstant på jagt efter føde fra havet. De tilbringer al deres tid med at flyve over den kolde Sydatlant og lander på havet for at sove. Nogle albatrosser tager på fisketure, der varer over en måned og er 16.000 km lange. En gang hvert andet år lander de dog for at være sammen med deres mage og parre sig. Der er det nok af dem, hva'?
Laksen tager også på en anstrengende rejse for at nå sit mål. Laks lever sædvanligvis i havet, men efter 7 år vender de tilbage til den flod, hvor de er udklækket for selv at gyde. De svømmer flere 100 kilometer op af flodens rivende strøm. Det er ligesom at gå op ad en rulletrap, der kører nedad. Nu kan jeg godt se, at det slet ikke er så nemt at rejse endda. Rigtig, Freddy. Det er ikke alt, der bare går glat. Nå, men her hos mig går rejsen nu ellers meget godt, synes jeg da. Men man ved aldrig, hvornår det går galt. Hvad er det, du laver? Jeg forstår det lidt bedre nu. Nu ved jeg, at rejser er mere end at tage på ferie. Dyr rejser, fordi de er nødt til det. Ja, der er hele tiden dyr, der er på farten. Dyr, der rejser alene, som den her lille klapperslange. Nogle gange på tommelfingeren, som kohejeren her. Under vandet, som søpindsvinene. Eller løvgræshopper op på land. Der går. Eller hopper. Eller slisker som slanger. Ja, det er jeg ikke så vild med. Skal vi ikke gå videre? Kom nu. Kom nu. På nogle rejser efter mad må man vade gennem vand som en næseabe. Hvad enten man er på land eller i vand, eller voksen eller unge, så er alle dyr ude på livets fantastiske rejse. Og nu er det tid for det fantastiske gyldne firben. Prisen som tildeles alle tiders bedste rejsedyr. Tredjepladsen går til den flyvende gecko, som prøver at flyve, men kun kan svæve. Sølvmedaljen går til dromedaren, som ikke bare klarer sig uden mad og vand i ørken, men som heller aldrig farer vild. Og førstepladsen og den gyldne Freddy for alle tiders bedste dyrerejsende går til gnuer, som bare aldrig giver op. Nu forstår jeg, at flokdyr som gnuer er nødt til at holde sig på farten i én stor gruppe. De kan ikke slå sig ned ret længe ad gangen. De rejser hele livet på jagt efter mad og vand. Jeg må nok sige, at jeg har lært, at dyrerejser ikke bare handler om at se noget nyt. Det er rigtigt, Freddy. Hold da op. Det er sværere, end jeg troede. Altså at lede efter mad og lede efter vand. At føde børn. Og så rejse på én gang. En helt dyreverden på farten. Dag og nat. Over hele jordkloden. Men du er et meget heldigt firben. Lige meget hvor meget du vandrer, ved du, at der er intet så godt som dit hjem. Jeg er glad for, at jeg kun har en kort rejse hen til min seng. Sov godt, Freddy.